Ja, der fik I altså noget af et sammenklip fra vores berygtede voodoo box. Skal vi ikke lige prøve den engang? Mm. Vi har jo aldrig fået lov. Ja. Slam! Mr. Voodoo, vil du starte? Skal jeg trække et spørgsmål til dig? Damerne først. Nå, jeg tænker, jeg skal trække til dig. Nej, du trækker bare til dig selv. Til dig selv. Nå, det er sådan, det foregår. Ja, det er lige præcis sådan, det foregår. Hvad er det værste job, du nogensinde har haft? Har du haft mange lortjobs? Nej, men det har jeg ikke. Jeg var sådan en, der gad. Jeg gad ikke gå med aviser. Nej. Altså, det var selvfølgelig en måde at tjene penge på. Bare ikke for mig. Nej. Så jeg har faktisk, synes jeg selv, haft ok jobs. Mm? Jeg har haft nogle hårde nogle. Jeg havde engang et, hvor jeg pakkede frugt om søndagen. Og det var faktisk et super lækkert job, fordi man gik sådan og passede sig selv, og det var nogle dejlige mennesker. Problemet var bare, at man tit havde tømmermænd der om søndagen, ikke? Ja. Det var, så på den måde var det lidt slemt. Ja. Men lønnen var god, så. Men det lyder ikke rigtig som et lortejob. Det var det heller ikke. Jeg har ikke haft nogen. Heldig. Nej, man skal ikke tage et lortejob. Det synes jeg ikke, man skal. Nej, men man skal prøve lort for at sætte pris på gode ting. Det er rigtigt. Nå, så er det mig. Mm. Jeg har nemlig kørt med aviser. Ha! Ja, det er bare skidt. Ja, det er lort. Det er lort. Og der er især mænderne. Der er stoppet jeg. Går du nogensinde uden underbukser? Hej, det gør jeg eddermame ikke. Det kan jeg slet ikke forestille mig. Det tør jeg slet ikke. Og så har jeg ligesom friheden i altså, buksen. Så skal det være sådan noget om søndagen, hvor du lige har været i bad, og du lige tager på joggingbukser på, eller sådan noget, yes, så hopper ind i sofaen, men jeg kan ikke. Jeg går som regel i kopperbukser med lynlås. Jeg skal ikke bare røv i lynlåsbukser, det er helt sikkert. Det kan enden for. Så er det ellers nemmere for dig lige at smutte med hovedet, som vi jo ved, du godt kan lide. Ikke mere smutte med hovedet. Nu kaster vi den her ud, Næs, og så siger vi, det er pausetid.